Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana, og hvis I ikke allerede følger mig, så er jeg helt ærlig, så gør det, like den her video, og så klokken til sætter på en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. I dag, der kan I nok se, at vi indfører helt nyt, og jeg har så glædet mig til, at jeg skal spille det her for jer. Jeg spurgte ind på min Instagram, hvis I ikke allerede følger mig den, så hedder den Ana Brave Knight, om jeg skulle spille LoL, og der var 60% eller sådan noget, der sagde, jeg skulle. Så jeg har så valgt, at jeg skal prøve at spille LoL i dag, og jeg glæder mig ekstremt meget. Jeg elsker LoL. Det er så fedt. Det er virkelig et fedt spil. Og jeg har valgt at spille den her person, der hedder Ilori. Jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler navnet. Jeg er vildt dårlig til at udtale LoL-navn, så det skal jeg så ikke lige tage af. Men jeg har valgt at spille på lane bot, top. Sådan banen top, og så det her midt, og det her det er bot. Men jeg tænker ikke, jeg vil fortælle jer sådan meget om det. Men det er i hvert fald et krigsspil til dem, der ikke lige helt ved, hvad det er. Og hvis I ikke har prøvet det før, så skal lige sige det helt gratis. Og jeg synes selvfølgelig, I skal spille det og prøve det, hvis I har lyst. Det er virkelig det fedeste spil nogensinde. Men jeg håber selvfølgelig, det kommer til at gå godt for os. Man kan i hvert fald have lov at håbe, ikke? Jeg spillede i Larry tidligere i dag sammen med Savannah. Og jeg synes egentlig, det gik okay godt med hende. Jeg fik sådan 9 kills og døde kun én gang, så det var ret godt. Og jeg håber selvfølgelig også, at jeg kan være god, for jeg i dag der gerne vil vise jer, hvor fedt jeg spiller, og det er egentlig bare fedest, når man er god. Så ja, men jeg håber i hvert fald, at I tager godt imod den her video, og jeg håber selvfølgelig, at I vil anbefale jeres venner og sådan noget at se det. Hvis nu de er sådan, ej, jeg gider ikke se LoL, men det er altså virkelig et fedt spil, og man skal ikke dømme det alt for tidligt, fordi det er virkelig fedt. Og i starten kan det godt være sådan lidt, men bare rolig venner, det bliver det fedeste lige om lidt, det lover jeg jer. Men lige nu, der skal vi bare dræbe de her minions, fordi de skal dø, så vi kan få noget højere levels, og så vi kan opgradere vores angreb hernede, og blive stærkere, så vi kan flække hende her Poppy lige om lidt. Det er også en person, jeg nogle gange spiller. Jeg spiller hende meget sjældent, jeg er ikke så god til hende. Så, men vi skyder bare nogle angreb på hende og sådan. Og jeg er sådan en blæksprutte-dame, så det er min blæksprutte, der sådan kommer op af jorden. Det er mega fedt. Men jeg kommer vist op i level 2 nu. Så opgraderer vi den her, så vi kan sådan tage fat i hende sådan her. Okay, jeg ramte hende ikke lige, men så kan vi få fat i hendes skygge. Og så kan vi bare flække hende for sygt. Så hun virker til at være lidt bange, så det er da altid noget. Jeg ved ikke, om hun er bange for mig. Kom her. Okay, færre. Ej, jeg håber i hvert fald, at I synes, det er mega fedt, at jeg spiller LoL til dem, der også spiller LoL nogle gange. Okay, vi fanger hende lige her. Bum, sådan der. Det var godt. Så smadrer vi hende bare lidt. Og se, nu går hun ud fra skyggen, og så kommer min blæksprutte efter hende. Så kommer de sådan op i jorden og smadrer hende, som I kan se derovre. Så det er ret fedt. Jeg elsker Eloy. Hun er en mega fed person at spille. Så har vi fået endnu et angreb her, og det gør egentlig bare, så vi kan sådan hoppe hen på en person, jeg kan lige vise det på et tidspunkt. Og så slår min blæksprutte arm ned på et sted. Prøv at se. Der. Bum. Så slår den ned. Så det er ret fedt. Åh, der ramte jeg hende ikke lige. Fedt. Men ja, jeg håber i hvert fald også bare, mit hold er godt. Indtil videre, så I kan følge med heroppe. Der er der ikke nogen forholdene, der har dræbt nogen. Vi er blå, og de er rød. Så det er fedt. Og så her kan jeg også følge med i, hvor mange liv og gange jeg er død, og mange sådan assistant, altså sådan, hvor mange kills jeg har hjulpet med. Den første her, det er kills, jeg har fået. Den i midten, det er, hvor mange gange jeg var død, og den helt ude siden, det er sådan, hvor mange kills, sådan, jeg har været med til. Så det er fedt. Og er hun AFK nu, eller hvad sker der lige her? Vi smadrer hende i hvert fald, når sådan der, så reagerede hun ved vist nok også lige. Men ja, så jeg håber, I kan følge med. Og det her, det er sådan minion til de her, hvor mange jeg har dræbt og sådan. Så det er mega fedt. Og jeg håber egentlig bare, at det kommer til at gå sådan ret godt for os i den her kamp, fordi det kunne bare være mega fedt. Nu spillede jeg jo sidste kamp med hende, hvor det gik sådan ret godt. Men det virker indtil videre, så går det okay for mig, så lad os bare håbe, det fortæller sådan. Okay, vi smadrer ind lige her. Bum. En gang til. Det nåede vi ikke. Men hun får stadig flæk af mine blæksprutter. De kommer op af jorden og bare rock, smadrer hende. Fedt. Der sker ikke så meget endnu, men der var der en, der fik first blood eller first kill, og det var nede på midt, så det er godt, at vores hold lige har styr på det. Jeg var sådan lidt bekymret for, hvordan det ville gå, fordi at jeg kunne se, at det andet hold, de havde ret mange af dem her, bare rød. Lilla, den er lidt bedre end rød, så det er jo godt, kan man sige. Og nu prøver hun lige at flække mig her, men jeg håber, jeg har ikke mere mana, så det er jo dejligt her, kan man sige. Der var en til, der var en til, jeg så ikke lige, der var en til. Okay, jeg er nødt til at flygte. Jeg opdagede overhovedet ikke, der kom en til der. Shit, mand. Men det gik egentlig ret godt. Jeg var ret tæt på at smadre hende der. Men ham den anden, han er her vist nok stadigvæk. Okay, han er gået. Ej, jeg blev helt vildt bange der. Jeg troede lige, jeg skulle dø der. Det var godt, jeg havde mit flash, sådan et hop, og så mit heal, så jeg kunne få liv. Og jeg blev bange. Jeg tør kun at flække flere på en gang, når jeg har mit ultimate, mit angreb, som jeg får, når jeg kommer i level 6. Så. Men jeg har heller ikke mere mana, så jeg burde nok egentlig bare gå tilbage. Men hun er så tæt på at dø, og det er så dumt, jeg leger med ild lige nu. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg går tilbage,
Jeg går lige tilbage på mit tower, bare lige for at sikre mig, at jeg ikke bliver dræbt lige om lidt, og så trykker jeg på B for at komme hjem. Så det er godt. Så vi går lige tilbage, så vi kan finde noget mana. Så tænker jeg også, at vi skal så købe nogle items, nogle sådan genstande, så vi kan blive stærkere, og det er ret vigtigt, at man køber det, for at bare blive lidt stærkere. Så jeg tænker bare, at vi køber nogle sko her, eller sådan, så vi er klar til at købe sko snart. Og vi skal lige vores mana op, så vi kan bruge vores angreb. Det er det blå her, og det grønne, det er liv, så I kan finde med i sådan, hvor meget liv og hvor meget sådan mana jeg har sådan. Nå, så vi kommer op igen, og nu håber jeg altså, jeg tror at Poppy hun er taget tilbage til hidden space også for at få noget liv, fordi hun havde ikke så meget liv igen. Men jeg håber selvfølgelig, det går godt på midt. Hun har fået 2 kills, og den eneste, der beholder, der får kills indtil videre. Så det er ret godt. Men vi pusher bare her sådan for skubbet op, så vi kan smadre hendes tårn. Og nu er vi kommet level 6, så vi har vores ultimate, og jeg elsker min ultimate. Det er sådan, hvor der kommer mange blikspor op på én gang, og så kan man bare gå amok med hendes, hendes E, nej W. Så det er ret fedt. Det angreb elsker, det er det fedeste, så hvis der kommer 2, så er der stor chance for, at du egentlig kan dræbe dem begge 2 på én gang, fordi blæksprutterne går nok på dem alle sammen på én gang. Så det er ret fedt, jeg elsker det. Jeg fik et triple kill her i en tidligere kamp med det, så det var vildt fedt. Jeg var sådan, ja, det er ret lang tid siden, jeg lavede triple kill. Så. Men det kunne være, jeg håber lidt, at vi kan lave et fedt triple kill i dag, det kunne være vildt nice. Men nu får vi at se, hvordan jeg kommer til at klare mig. Indtil videre har jeg jo ikke fået et kill endnu, og der er så gået 7 minutter. Og I kan følge med i tiden heroppe, så. Men nu håber jeg bare på det bedste, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så vi smadrer hende lige her en gang. Ups. Og så kom her. Ej, jeg er virkelig dårlig til at ramme lige nu. Det var da helt utroligt. Men vi tager det stille og roligt, og så når vi får chancen, så dræber vi hende for hårdt, så er vi bare rocks dø. Men jeg er også lidt bange for, at der kommer en jungle om bagved, så jeg tænker lige, at jeg sætter et ward, jeg kalder det en blomst, her i busken, så jeg kan holde øje med, hvis der er nogen, der sætter sig ind i busken, eller hvad man kan sige. Så vi fanger det lige her. Pis, vi kunne ikke nå. Okay, vi prøver en gang her. Okay, kom her. Yes. Nej, jeg blev ramt af toweret. Ikke godt. Ikke godt. Og hun smadrer mine blæksprutter lige nu, det er ikke så godt. Jeg skal bruge dem for at smadre hende. Så. Wax. Jeg kan virkelig ikke ramme. Eller så er hun bare virkelig god til at undgå mig. Altså, hvad sker der? Okay, jeg er vildt bange for at dø lige nu. Så nu bruger vi mit ultimate. Og så. Det var virkelig dårligt det der. Vi var tæt på at dræbe hende der. Det var også ved at gå galt. Jeg var også så tæt på at dø. Men jeg tænker, nu så er hun tilbage. Så vil jeg gerne lige push lidt. Og jeg bruger lige alt mit mana. Og så smutter jeg nok også tilbage. Bare for at vi kan få brugt alt min mana og komme videre med push en gang her og sådan. Så jeg bruger lige min sidste angreb her med min blæksprut, og så tager vi altså tilbage, for nu kommer hun tilbage. Hun har teleport, hvilket jeg ikke har. Men jeg tager lige tilbage igen, for jeg skal have noget mana og noget liv, for jeg tør godt nok ikke lige at være mod hende. Men det var så tæt på, at vi dræbte hende, så vi må bare tage tilbage og komme tilbage, og så dræber vi hende denne gang. Det er vi nødt til. Okay, det går også ret godt hernede for dem. De er 4-1, så chancen for de vinder den håber jeg er stor. Vi kan lige følge lidt med her, mens vi går op lige om lidt. Det er fedt. Vi skal også snart med sådan nogle store fights, hvor vi bare sådan og så og så vinder vi bare det hele. Forhåbentlig. Lad os bare håbe, at vi kan vinde. Men det er sådan meget midt og bot, de har meget sådan store fight, sådan, mens top, de holder så meget sådan for sig selv, i hvert fald i starten af spillet. Og så når vi har vundet vores lane, hvilket betyder, at vi har smadret det første tower herovre, så begynder jeg først at gå væk fra mit lane der, medmindre at det er, fordi jeg har tabt mit lane. Men lad os nu bare håbe, vi vinder mit lane. Det kunne være ret nice, hvis jeg gjorde det. Vi prøver lige lidt mana her, hvilket er lidt dumt, men altså, ja, det går nok. Man må gerne lave nogle mærkelige ting lige nogle gange. Men sådan der. Kom her, Poppy, så lad os da starte den fight. Du vil jo gerne. Jeg kunne godt tænke mig at sådan gå mod hende, bare for at se, hvor sådan stærk jeg egentlig er. Ja, se, nu går hun mod mig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det, fordi hun er ret stærk. Uha. Jeg har brug for min blæksprutter for at kunne være mod hende. Ellers er det ikke så godt. Vi leger lidt med ilden lige nu, kan I godt fornemme. Okay, jeg har mit ultimate nu, så jeg kunne godt tænke mig at gå mod hende nu, faktisk. Okay, jeg leger sygt meget med ilden lige nu. Okay, vi tager chancen. Yes, vi fik hende. Vi fik dræbt hende. Perfekt. Så nu blev vi en lille bitte smule stærkere. Det var fedt. Jeg troede selv, jeg skulle dø der. Hold da op. Det var jo galt. Jeg tænkte bare, nej, jeg skal ikke dø. Det var virkelig heldigt. Og der er allerede 2 beholdere, der kan være døde, kan jeg se. Men sådan er det jo. Men hvor fedt, jeg lige fik det kill. Det var lækkert. Jeg tænker i hvert fald bare lige, vi pusher lidt mere her på slagen. Nu når vi sådan
vi får sikkert hurtigt liv igen. Jeg kan se, at jeg får lidt liv og smadret nogle minions og sådan lidt. Så jeg tænker bare, at vi pusher lidt her, og så smutter vi tilbage, hvis Poppy kommer, og sådan, vi er tæt på dø eller et eller andet. Men jeg håber hurtigt, at jeg får mit ultimate igen, fordi mit ultimate, det redder mig ret tit, som I kunne se der. Det redder mig for det meste, så det er nødt til at lige redde mig næste gang. Og jeg kan se, at de har en fight herinde i skoven. Jeg håber lidt... Yes, nej, det gjorde han ikke. Han vandt ikke. Så jeg tænker, at jeg går ind for at dræbe ham her, Olaf. Eller hvad han hedder. Og Poppy, hun er efter mig. Det kan jeg ikke lide. Jeg ved ikke, om jeg tør. Åh, det her, det er modigt. Ja, det var modigt. Det var modigt. Vi hopper væk. Vi skal ikke være det her. Nej. Okay, vi dør. Oh my god. Det skulle jeg ikke have gjort. Kom nu, løb. Oh my god. Okay. Oh, det var dumt, jeg gjorde det. Det skulle jeg ikke have gjort. Mit team, det var sådan, stop! Okay, stop. Ja, men så skulle I ikke have bedt mig at gå derind. Oh my god, det var lidt nederen det der. Jeg skulle ikke være død. Nederen, jeg hader at dø, det er det værste. Men altså, det burde alle vel også have. Det er ikke lige fordi, der er nogen, der elsker at dø, kan man sige. Men vi er klar igen om 5 sekunder, og så går vi altså hen og smadrer dem. Og nu er jeg sur også mod os, så det kan jeg ikke helt lide. Men han er ikke så god, så jeg tænker, ham kan vi altså godt gå op og flække, forhåbentlig. Nu tager vi det stille og roligt og prøver. Okay, så fedt, nu er vi jo mod ret mange her, så jeg tænker lige, at vi sender et signal om, hey, vi har så brug for hjælp her, fordi vi kan altså ikke være mod så mange på én gang. Det er jeg ked at sige, men det kan vi simpelthen ikke være. Vi er også mod den her, og vi smadrer dem lige så hurtigt, vi kan, inden de kommer efter os. Sådan der. Okay, godt så. Jeg tør ikke, jeg løber bare. Det gør jeg ikke. Jeg kan godt smadre dem. Jeg skal have hende her, det er jeg nødt til. Okay, det kan jeg ikke. Vi går bare efter, jeg suger her, ham her. Ham kan vi godt tage. Så nu tager vi ham lige sådan, og væk med ham, og dræb ham. Yes, så fik vi kill der. Det var lidt noget, at vi ikke fik hende Poppy der også. Det kunne vi sagtens lige have gjort også. Vi bruger lige vores angreb her, og så tænker jeg, at jeg smutter tilbage, fordi jeg skal tage noget liv. Det er ikke så godt det her. Så, bum. Ja, så smutter vi lige tilbage for liv. Og maner, det har vi også brug for, og så skal vi i hvert fald også lige have købt nogle items igen. Jeg har ikke så mange penge at gå godt af, men jeg kan faktisk ikke købe noget, så det var også lidt lige meget. Fedt, jeg kan købe den her. Dejligt køb. Okay, jeg kan lige vente til vi har... Okay, det når jeg alligevel. Vi skal alligevel vente på der. Og bum. Sådan der. Godt. Så tænker jeg bare, at vi går top igen. Og så må vi prøve at se, om vi kan fortsætte med at push lidt. Nu smadrer de godt nok vores tower. Men jeg kan ikke op endnu. Jeg skal have smadret deres også. Men vi blev lidt stærkere, fordi vi lige fik dræbt ham, da jeg sur også. Det var vildt, at vi ikke fik dræbt Poppy. Men sådan er det jo. Poppy, hun er godt nok gået midt nu. Og det kunne faktisk godt være, at de har brug for hjælp her. Så jeg tænker, at vi går midt i stedet, nu når Poppy, hun er der sammen med jeg sure. Men jeg tænker, at Kaylee, hun har nok styr på det, hende der spiller midt. Hun har nok højst sandsynligt styr på det, men altså, nu prøver vi bare lige at hjælpe hende og være sådan good guys. Så lad os dræbe dem. Selvfølgelig bruger hun sin fart. Det er lidt nederen, men vi hjælper bare lige med at push her. Det er nok en god idé. Bum, vi smadrer lige jeg sure her engang. Han skal lige have det tæv, jeg kan snakke i dag. Bum, sådan der. Og så skal vi lige se, om vi kan fange en af dem her. Og vi fik Poppy. Der kom en der. Gud, jeg så hende slet ikke. Uha, det er godt. Men jeg tror, der kommer en fight nu, venner. Det skal I bare være klar på. Det er fedt. Jeg elsker en god fight. Hvem gør ikke det? Der er fight nu. Kan I fornemme det? Kan I fornemme det? Det er fedt, det her. Det er fedt, det her. Ham der Olaf, han er så vildt til at bedøre. Mine blæksprutter, de er efter ham, så... Det er lækkert nok. Nu er de ikke efter ham længere nederen, men altså... Vi skal nok dræbe ham. Vi skal i hvert fald have nogle flere kills, det kan jeg godt lige hilse at sige. Okay, vi skal nok ind og hjælpe her. Jeg ved ikke, om jeg tør. Gud. Vi passer lige på her engang. Vi skal nødig dø mere. Jeg har været død engang, og det er altså... Rigeligt. Gud. Se, det var det, jeg sagde. Det skulle ikke ske, det der. Jeg er så tæt på det. Jeg tænker bare lige, at jeg løber nu. Det var godt, der var en anden, der skubbede mig væk, fordi jeg skal altså ikke dø. Okay, og jeg tænker, mit lane, det er ved at gå lidt hugo, så jeg tænker lige, vi går hen og pusher lidt, og vi skubber sådan lidt opad, og så går vi ind og hjælper ham midt igen, hvis der fortsætter fight på det tidspunkt. Okay, det virker sådan pænt meget, som om vores minions egentlig har styr på det, men jeg tænker bare, det er godt, at de har fået hjulpet dem sådan lidt på vej, så de ikke skal stå med det hele selv. Så vi smadrer bare lige nogle minions her. Det er også godt, at vi får noget farm, så vi kan få nogle penge. Og nu vi kan opgradere mit ultimate lidt bedre, så det er godt. Så kommer det lidt hurtigere.
Nu kommer det hvert 85 sekunder. Åh, de fik dragen. Den er ikke helt god. Nå, men jeg tænker i hvert fald, at vi går ind på midt og hjælper nu. Vi ser lige sådan en signal. Vi kommer nu. Og så er vi rigtig klar. Nu går vi ind, og så dræber vi dem. Jeg vil gerne lave et triple kill. Det kunne også være lidt nice. Eller et quadra kill. Eller pentakill. Pentakill, det er så, man dræbt alle på spillet. Det er altså lidt fedt. Det har jeg prøvet at lave en gang. Men det talte ikke helt, for det var mod robotter. Så jeg har faktisk aldrig lavet et pentakill nogensinde. Lidt noget. Men det skal nok komme en dag, håber jeg. Ja, lad os bare håbe det. Jeg synes, jeg er lidt modig desværre, men jeg tør godt. Vi kan godt klare dem, venner. Vi er nødt til det. Okay, der kommer noget der. Den skal vi lige passe på. Tornado! Okay, vi starter en fight her, kan jeg godt lige hilse at sige. Bum, vi flækker her. Åh, oh, vi flygter her. Okay, vi flækker her. Kom så. Dø, mand. Bum, yes, jeg fik killet. Fedt. Det er fedt, det der. Jeg kan godt lide at få killet. Nu har vi simpelthen fået 3 kills, så det er dejligt. Lad os se, om vi kan komme op på et 4. kill. Det kunne også være fedt. Ja, lad os lige dræbe dem her en gang. Okay. Åh, oh, de er så vildt tæt på at dø. Man har virkelig bare lyst til at kaste ud i det. Så lad os gøre det. Bare ud i det, og så håber vi, klarer det. Nu kan vi følge med i, hvor hun er henne, Poppy. Jeg ved ikke helt, om jeg tør lige efter hende. Hun er ret tæt på at dø, men altså... Ja, jeg tør ikke helt. Åh, gud. Vi tager det bare stille og roligt, som det kommer. Åh. Okay, vi sætter lige et ward her, så vi kan holde øje med, hvis der skulle komme noget der. Og så tager vi lige... Åh, han satte den mur. Det ser jeg sådan, han kan sætte den mur. Så kan jeg ikke kaste min angreb hen mod ham. Det er lidt øv, but that's how the life is. Okay, ham er han altså vildt dårlig, så vi burde altså godt kunne dræbe ham. Han er i hvert fald ikke særlig stærk. Jeg ved ikke, om han er stadig dårlig, men han er i hvert fald ikke særlig stærk. Okay, vi kan ikke ramme lige nu. Fedt. Jeg elsker det, når det sker. Okay, nu kommer de alle sammen og fuld liv. Så det er vildt. Jeg burde nok også gå tilbage, men jeg tænker bare, hvis jeg bare lige skyder lidt på dem og holder mig lidt tilbage, så går det. Så længe jeg ikke går i den sygeste fight, som vi er i gang med nu. Ja, jeg har liv nok til at klare det her. Der var en økse, der kom flyvende. Fedt. Livsfarligt, det er det her spil i hvert fald også. Okay, nå. Nu tænker jeg, venner, vi kan godt det her. Vi er nødt til det her. Vi skal have den. Wax, sådan der. Fedt. Og ham der, han står bare og chiller lidt derinde. Man har lyst til at gå ind og dræbe ham, men man ved også bare, at resten af holdet kommer efter en, og så er man sådan, ikke det værre. Men jeg tænker lige, vi kan sætte min skygge ud efter mig. En eller anden her. Bum, yes, vi ramte Tristana. Det er fedt. Og så bliver den bare smadret fra alle. Der var en økse igen. Okay, kom så. Vi skal lige, kom så. Vi vil gerne fight med jer. Vi er ikke bange for jer. Det kan jeg godt lige hilse at sige. Okay, jeg ved ikke lige, hvor den her tornado rammer hen, sådan der. Vi skal lige... yes, vi fik en. Fedt. Jeg elsker, når jeg rammer faktisk med skyggen, hvor jeg tvivler. Det var sådan, yes, jeg fik en alligevel, men der er en, der har... Jeg har altså også sådan en her. Se, venner, jeg er også en level 6'er. Ja. Det skal lige blære, så. Kom så, jeg tænker, jeg smutter tilbage hurtigt for bare lige få mana, og så skal jeg lige have købt nogle items. Jeg skal lige købe min økse. Wow, der blev jeg lige ramt, så jeg ikke kunne teleportere. Ja, vi holder os bare klar til at skyde. Jeg tænker, det faktisk er en bedre idé, vi lige bliver her. Bum. Og så bare lige hjælper med at få dem her væk lidt, inden vi går. Og så går vi bagefter, som er nu her. Jeg tænker, hvis jeg nu skynder mig tilbage, jeg er til større hjælp, hvis jeg har meget liv. Men det er så også dumt, hende der Jings, hun også går. Men hun har mest liv, så jeg tænker, jeg lader hende gå først. Og så smutter jeg bare lige lidt tid efter. Fair. Nå, vi prøver bare at teleportere os hjem nu. For nu kommer ham der også, og så Jings, hun er også på vej. Så, det er bare i orden. Men så bliver vi selvfølgelig, okay, men fair, så løber vi bare tilbage i stedet for. Det er også helt okay. Vi skal lige skynde os, fordi de er i gang med at smadre toweret, og det fik de smadret der. De fører os med 2 towers. Vi kan bare ikke save. Det går ikke. Så vi er nødt til lige at holde hovedet oppe. Og så har vi den her team. Vi har den. Så nu smutter vi hen, og så... giver vi dem bare flæk, kan jeg lige hilse at sige. Vi er nødt til lige at få dræbt dem og så pushe. Jeg er ret imponeret over, at vi kun har dræbt... I alt har vi dræbt 13. 13 på 20 minutter i et draft-spil. Jeg spiller nemlig ikke rank, jeg spiller draft lige nu. Så det er interessant, kan man roligt sige. grineren. Men nu kommer de hele bundet. Jeg skal ikke være den, der er foran. Jeg skal da godt nok ikke dø, kan jeg godt lige hilse at sige. Gud. Og det er sikkert mig, der ender med at dø. Ej, lad være. Hold da op.
Jeg vil gerne... Åh, Olaf! Jeg ved ikke helt, om jeg tør det her. Okay, vi tager det stille og roligt, og så gør vi lige sådan her, og bum, og bum. Og så løber vi. Åh, så var ellers mange, der døde der. Men det er lidt risky, føler jeg. Så vi tager det bare stille og roligt her. Bum. Åh, jeg ved ikke, om jeg tør at være her. Vi giver altså ikke op, man må aldrig give op. Jeg synes, det er dumt at give op. Det er ikke min ting at give op, kan jeg godt sige. Men vi fik dræbt lidt. Det var ikke, fordi vi fik dræbt så mange, desværre. Og det var lidt noget, vi mistede dragen. Men vi holder hovedet i vejr, og så vi er sådan nødt til bare at komme tilbage for noget liv. Og så skal vores team bare rykke, og så skal vi bare dræbe dem alle sammen. Det er vi bare nødt til. Så lad os bare håbe, at vi vinder. Jeg håber, I derude, I sidder og krydser fingre på, at holdet kommer til at vinde. Fordi, jeg vil gerne vinde. Det kan jeg godt lige helt til at sige. Så nu er vi klar her. Så... Jeg tænker, at jeg ligger top, og så får jeg lige pushet lidt der, så vi går op til tower og smadrer det, og så... jeg er lidt bekymret for, om Jeppe er baveren. det ville ikke være så fedt, hvis de var. Baveren, det er sådan en stor drage. Den er ikke så fed, hvis de får den. Jeg tvivler lidt. Jeg tror måske faktisk, at de vil få den. Nej, okay, de er der. Godt nok. Nå, vi får lige pushet lidt her, så vi kan komme op til deres tower, og så går vi ind ned og hjælper fighten bagefter, så vi kan... Forhåbentlig vinde og få dræbt dem alle sammen. Okay, jeg tænker bare, at jeg pusher en gang minions, en omgang minions til. Og så går jeg ned og hjælper dem. Så vi dræber lige her. Bum, bum, bum. Nu har jeg også næsten fået dræbt 100 minions, så det er ret godt. Nu dør de alle sammen. Jeg tænker lige, at vi skal ned og hjælpe dem nu. Det vil nok være en ret god idé. I må ikke dø, friends. Det går ikke. Folk har heller ikke fået så mange kills på holdet. Det er kun dem, der har kills, alle user. Bop, bop, bop. Nu må vi se, hvordan det går. Gud. Jeg håber, at vi lige kan komme ned. Vi er så nødt til lige at redde det her op. Jeg skynder mig. Det er ikke godt, det her på nogen måde. Det er overhovedet ikke godt. Jeg er lidt bekymret for det her. Men vi er nødt til det. Vi spillede en kamp tidligere dag med Savannah, og vi fik vendt det, så vi endte med at vinde. Det var ret syret. Gud. Godt, se, nu er vi nødt til lige at... En gang her. Oh my god. Okay, vi er bare nødt til at lige rykke. Kom så, venner, vi er nødt til at rykke. Vi skal dræbe dem for hårdt nu. Hey, de flygter virkelig meget. Og det burde de ikke gøre, men det gør de. Så... Interesting. Gud. Kom så, venner, vi har den. Okay, vi løber efter hende her, Jana. Det er nok en god idé. I stedet for at gå efter en stor flok, så går vi efter en lille flok. Og så håber vi bare, at vi kan smadre hende. Men jeg er lidt bange, for de kommer et lille ryg fra os, og kommer og smadre os der. Ja, det var det, jeg sagde. Jeg ved ikke, om jeg tør det her. Det er meget modigt, det jeg gør med lige nu. Altså, vi er lidt omringet. Jeg ved ikke helt, hvor godt det her det er. Vi tager det stille og roligt og håber på det bedste. Okay, nu fik vi også vores sidste hold op, så... Så mange kills fører de heller ikke med, så det er egentlig okay. Okay, vi skal nok... jeg ved ikke, hvad vi laver. Vi burde bare gå til ind på midt og så push. Det tror jeg, jeg gør. Det tror jeg er det sikreste valg at gøre. Fordi vi vinder ikke den fight, hvis vi bare står og venter 100 år på, at de kommer frem for at angribe os. Det er altså et lidt langsomt valg, vil jeg sige. Så hvorfor ikke bare push og få smadret deres tower i stedet. Og så få fighten ind, hvor vi faktisk har muligheden for at dræbe dem frem for bare... Stuklo. Okay, nu kom fighten i gang, så jeg burde nok gå ned og hjælpe dem. Det tænker jeg lige at gøre. I'm coming, friends. Kom så, vi er nødt til at dræbe dem her. Okay, jeg burde også bare løbe. Ellers så dør jeg sikkert. Gud. Men altså, de er efter mig nu. Det kan jeg da godt ikke. Jeg er ikke op, venner. Vi har den. Okay, jeg tør ikke være her selv, så folk må gerne lige komme og hjælpe mig her engang. Altså, så meget fører de heller ikke mod, så hvis vi nu bare lige kunne tage os sammen som et hold, og så kom nu venner, vi kan ikke lade dem smadre vores tower, det kan jeg godt lige sige. Det kan vi simpelthen ikke lade dem gøre. Sådan. Okay, nu er jeg ved at dø. Det er ikke så dejligt. Fedt. Thank you. Godt. Så nu må vi se, hvor den rammer hen. Godt. Kom så. Men gå væk med dig. Okay. Fedt. Hader, når det sker. Oh my god. Nu er jeg så død i 33 sekunder, så nu er jeg bare hæppe på de andre, der forhåbentlig dræber dem.
Det ser ikke lyst ud, det her, venner. Det ser på ingen måde dyst ud. Jeg er virkelig bange for, at vi taber det her. Oh my god. Jeg havde bare virkelig håbet, at vi kunne vinde. Men jeg tror, vi har ramt bunden og ikke kan vinde. Det går virkelig dårligt for vores hold. Vi er nødt til at tage os sammen. Oh my god. Vi er bare nødt til at sådan komme ud på et brede os, i stedet for at være sådan en klump, og så sådan push og komme fremad og sådan. Men man kan heller ikke efterlade botnakkerne selv, vel, så man er nødt til at lige komme hen og hjælpe dem. Så fedt, men vi er jo så nødt til, jeg går top nu, går jeg top, og så skal jeg bare push ud, og så må de lige passe sig selv lidt tid. Nu er de jo så inde ved dragen, kan man sige, og det gør dem stærkere, dejligt. Så det er jo fedt. Men jeg skal bare push ud her, og så skal jeg bare opad, og så må jeg dø i forsøget. Jeg er nødt til at prøve at se, om jeg kan redde holdet på den her måde. Og så håber jeg, at de kan passe sig selv nogenlunde. Og så er de nødt til at dræbe Hansi. Nu har de Poppy. Så hvis de nu bare får dræbt Poppy som et hold, inden de andre kommer, så vil det være mega godt. Men nu får vi se, hvordan det kommer til at gå for dem. Jeg skal i hvert fald bare have noget farm nu. Se, nu dør de alle sammen igen. Fedt nok alligevel. Jamen, jeg ved ikke, hvad de laver. Nu er nødt til at komme ned og hjælpe mig. Jamen, altså, jeg ved ikke, hvad det er. Altså, Så dræb ham dog. Jeg tog mod en. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Altså. Åh, det er mig og Soraka sammen. Det er fedt. Det er fedt. Kom så, Soraka. Vi kan godt dræbe ham os to sammen. Soraka, kom så. Oh my god. Okay, men så pusher jeg her. Det er nødt til nu. Vi er nødt til at få dem pushet væk, så vi ikke taber lige om lidt. Altså, det går okay på top. Prøv at se, nu er de i gang med, altså, det er det, jeg siger, man skal bare lige push nogle gange, og så går det meget bedre. Så, og nu burde vi så gå midt, ja. Men altså, jeg fortsætter på top. Okay, jeg bot hedder det også, men jeg er nødt til at hjælpe dem. Det er seriøst nødt til det her. Og så, nu går vi i dem. Vi er nødt til enten gå all in, eller ikke all in. Så det. Okay, se, nu går vi mod hende og Jenna. Sådan der, sådan skal det være. Så ja, nu fik vi dræbt en. Sådan. Sådan. Ja, sådan. Det er godt, det der er Jinx. Hun fik vist lige dobbelt kød. Fedt. Vi fik vendt skuden måske lidt her, så nu skal vi bare pushe vildt meget op og smadre deres towers. Og det er godt, det her. Det er et comeback, vi er ved at lave her, kan jeg mærke. Jeg kan mærke comebacket, der er på vej. Så nu skal vi bare smadre deres tower. Ja, du går væk, Poppy. Åh gud, det var altså vores minions, der røg der. Ikke godt. Bum. Sådan der. Vi skal bare smadre de her minions. Sådan der. Olaf kommer. Den er ikke god. Hvis vi nu bare smadrer der tower, ikke? Og det ville være super godt. Godt, så smadrer vi lige hende her. Bum. Okay, godt. Og så skynder jeg mig tilbage. For jeg har ikke så meget liv. Og så må jeg lige push hernede, fordi det går ikke, hvis vi er at tabe her. Bare løb, venner. Bare løb. Eller vi kunne nok godt dræbe dem. Okay, nej, nu kommer resten. Så jeg løber bare lige hernede og pusher lidt. Okay, lad os dræbe Yasuo. Jeg gider ikke det der pis. Han skal dø. Og han flygtede færre. Nå, fedt. Vi skynder os bare lige hernede og pusher. Og det var vildt godt, at vi lige fik dræbt det på stykker der. De skal bare ikke tro, de bestemmer noget som helst. På nogen måde. Så de skal bare flække. Og så går vi ned og flækker dem så snart lige om lidt. Når jeg lige har fået dræbt de her minions lidt væk, eller fået dem lidt væk, hedder det vel. Sådan der, så skynder jeg mig tilbage, så går jeg ned og hjælper dem. Åh, jeg håber virkelig, vi stadig kan vinde. Jeg håber ikke, vores chance de er helt ude. Det bliver sådan noget, hvis vi bare vil tabe. Det kan jeg ikke lige overskue. Så, vi tager det stille og roligt, og håber selvfølgelig, at vi kan lave sådan nogle angreb, som vi gjorde lige før, hvor vi får dræbt tre. Vi skal bare gå efter de svage som Janna. Okay, hun er faktisk ikke så svag igen. Så det. Men hvis vi nu bare går efter nogen, som, nu fik jeg ham her, så går vi efter ham, så går vi opad, venner. Nu er vi nødt til, nu har jeg lige smadret lidt, så er I også nødt til at gøre noget, kan man sige. Bum. Se, nu rammer de lidt og smadrer lidt, og bum. Se, nu gør vi det lige igen. Så er I nødt til at hjælpe, ikke? Altså. Bum. Kom nu, venner. Vi er nødt til at angribe. Jeg ville ønske, man nogle gange bare kunne kommunikere med hinanden. Altså, så man sådan, venner, fight now. Så ja, yeah. Nu kommer de, og se, det gør Soraka, du starter krigen her. Bum, så nu går vi, kom nu venner, altså, jeg gider ikke være den, der fører an, det tør jeg her ikke. Ikke når jeg kan se, at I andre ikke følger med. Oh my god, okay, vi skal bare hurtigt hen og hjælpe igen, kom så. Okay, de må bare ikke smadre vores tower, det må de bare ikke.
Sådan, nu ser det ud til, at vi får dræbt nogen. Okay, nu går jeg altså all in. Jeg er ligeglad med, at jeg så dør i forsøget. Bum. Dø, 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 dø. Sådan der. Okay. Fuck. Bip. Det går ikke, det her. Jeg skal have noget liv. Okay, det er godt, det er mig og hende her, der er tilbage. Vi er nok de... Hun er nok den stærkeste på holdet, og så kommer jeg som nummer to, og jeg er ikke engang særlig stærk. Så den er ikke helt god. Okay, kom så. Vi er nødt til det her. Vi prøver bare og håber på det allerbedste. I det mindste går det sådan nogenlunde på top, så jeg håber bare, at de kan fortsætte med at push på top, som de gør. Og så skal vi bare pushe midt væk, så de ikke kommer ind så meget ind her. For nu har de fået super minions, og det er sådan, så de får sådan kæmpe minions. Dem ser I nok højst sandsynligt lige om lidt, fordi de kommer gående der. Åh gud, det er ikke godt det her. Men vi skal nok håbe på det bedste. Kom nu venner, vi er nødt til at bare rykke. Og altså, skal jeg gå selv eller hvad? Er det I beder mig om? Jeg kan jo ikke gå i fight med mig selv. Jeg synes det er lidt et hold der holder sig tilbage. Og det er lidt træls når vi er nødt til at gå offensivt nogle gange. For det går fint når vi går offensivt. Det så vi lige før et eksempel på. Så dejligt. Så, kom så venner, nu har jeg, yes, nu tog jeg den, så skal I hjælpe mig. Se, nu går det godt, så, nu går vi amok. Kan jeg godt lige helt at sige. Nej. Åh gud, men vi fik dræbt en, og det går ret godt med smadret der tower herop. Så venner, nu går vi amok igen. Kom så, yes, det er nemlig rigtigt den, der gik amok. Så, se. Det er sådan her, det skal gøre, hvis venner. Kan I se, hvordan det går for os nu? Nu rykker vi fremad meget videre. Bum. Ja. Yeah. Okay. Godt. Det er sådan her, vi skal bare fortsætte. Så kommer det til at gå sådan nogenlunde. Okay. Åh. Oh. Gud. En gang til, det tror jeg så ikke lige. Vi skal bare væk. Så er vi væk. Sorry, Soraka. Den kan jeg ikke hjælpe dig med. Og nu dør jeg sikkert også selv. Det er ikke godt, det her. Det er ikke godt, det her. Åh, oh, Gud. Okay, men så er jeg nødt til at tage kampen op. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ellers. Nederen. Okay, jeg tror, vi har tabt nu. Vi er gået sygt nederen. Fordi at, ja, nej, vi kan ikke op. Vi kan stadig kæmpe for det, men jeg tror, vi har tabt sådan ret meget. Fordi vi har kun 6 sekunder, 5 sekunder til at komme ud og smadre det hele. Og det tvivler jeg på. Hvis nu de skyndte sig lidt. Se, så nu skal I være klar til at komme ud. Og så skal I bare smadre dem for hårdt. Ja, kom så vinderne. Yes, yes. I fik dræbt en. Yes. Kom så, I har den. Sygt meget. Yes. Ej, det går ellers ret godt. Desværre så tabte vi. Men det var alligevel et godt spil. Men jeg vil bare sige tak, fordi I gjorde med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi lige bare i næste video. Håber I kunne lide det her lol. Så I må like og skrive kommentar, hvis I skal lave endnu en video med lol.